Hvad er det, du har fået, Mathilde? Sådan en. Sådan en? Sådan. Og den der. Den der. Og så der. Den der. Her. Den der, de to. Sådan. Hvem har du fået i dag? Først Barbara Birkes. Mm. Jazz Anders. Ja, Anders. Hvem har lavet det? Hvem har samlet bordet? Far. Nå. Er du glad nu? Ja. Kan de hej hej? Hej hej. Mange tak. Hej, jeg sagde. Og må også sige mange tak. Ciao, ciao. Hvad siger du? Jeg sagde det. Jamen, du skal først sige, hvad vil du sige? Hvad vil du sige? Tak. Synes du, det er flot? Det er flot. Det er godt. Hej, hej.